har bestemt, at det skal være folketingsvalg i dag, og det er jo en stor dag i demokratiet sådan, og folketingsvalget det foregår fra klokken 9 til klokken 20. Men vi skal også sikre os, at alt sammen går rigtigt til, og at vi ikke har snydt os det er tilforordnet. Derfor skal vi lige have tjekket af, at det ligger nogle stemmesedler gemt i kasserne. Og jeg synes, det skal være dig, der hjælper mig. Det skal være en vælger. Hvis vi nu starter op med den lille blok, så kan vi nemlig overskue. Det er til handicappede, hvis de sidder ude i bil, så kan de aflevere i den der. Og den er tom. Den er tom. Der var vi heldige. Vi skal hele vejen rundt. Den er tom. Den er tom. Den er tom. Nej, det gør dårligt. Du slipper på alt arbejde. Ja, den er også tom. Og den er tom. Og den er tom. Den er tom. Tusind tak for hjælp. Ja, så har vi i hvert fald ikke snydt endnu da. Så kan valghandlingen gå i gang.